Hvad så, som velkommen tilbage til endnu en video. Vi skal til at spille GTA. I hvert fald, det er lidt bedre. I hvert fald, jeg bruger den her kop til at holde på mikrofonen. Jeg har et andet sted, jeg kan holde den på. Så ja, vi prøver lige noget nyt testlist ting. Jeg har ekstra kamera lige her, faktisk, og så en stor kamera filmer mod mig med den her skulder her. Så i hvert fald håber I vil se med. Det er episode 3 i GTA, guys. Så jeg lavede episode 2 i går og 1'eren. Så det er episode 3 jeg laver. Så ja. Så jeg håber det bliver meget sjovt at se efter ny vinkel jeg bruger. Ny testlist faktisk. Det er det nye testlist jeg bruger lige nu faktisk. Plus jeg har også lige fået min telefon og lige iPhone. Det er det ikke. Det er Samsung, men det er Galaxy S25 jeg har, og ja, der kan jeg bruge AI-generationen, kunne jeg ikke navne faktisk, hvor jeg tager billeder og så genererer billeder. Så det kunne jeg slet ikke. Så jeg har en ekstra mikrofon faktisk lige her. Så yep. Så i hvert fald nu tænder den nye, og her er vi inde. Nu gør det sådan her, og nu gør det sådan her, og gør vi sådan her, fordi vi skal ikke have folk. Vi skal ikke være sammen med folk, det er på mig. Så det er lidt irriterende, vi skal spille eller klare missioner, hedder det. Are you serious? Han kørte ind i min bil. Nå, vi hører ikke noget musik, fordi det larmer i baggrunden, når jeg filmer. I hvert fald, 50.000. Og vi der har vi rundet 1 million, guys. Finally. Vi har rundt 1 million. To sek, jeg skal lige have indtil det på min gamle telefon. Hvor meget mangler jeg for at ramme 1 million, eller har jeg ramt 1 million? Du har ramt 1 million. Hvis vi kigger på billedet 0C649.310 til 0A minus 42 bits 3 til 95 gange 10 i 6. del 73174F884 AD står der 1.025.087 amerikanske dollars.
Det betyder, at du har passet den magiske grænse, og endda har $25.087 mere end selve millionen. Stærkt arbejde. Hvad er planen? Skal de geninvesteres i din autoshop? Hvor meget mangler jeg at ramme 2 millioner? Baseret på dit nuværende beløb mangler du præcis $974.913 amerikanske dollars. Du har allerede snedet dig en lille smule over den første million med dine $1.025.087 amerikanske dollars, så du er godt på vej mod den næste store million. Er det planen at regne videre med flere autoshop-kontrakter og kundebiler for at nå de 2 millioner? Og jeg mangler det her beløb, guys. Det her. Det er det beløb, jeg mangler at ramme 2 millioner. Hvor meget mangler jeg for at ramme 3 millioner? For at ramme 3 millioner mangler du lige nu $1.974.913 amerikanske dollars. Du har allerede taget det første store ryk og rundet den første million. Så nu handler det bare om at holde fast i det gode grind. Okay. Jeg har ramt 1 million. Så lad os se, hvad vi kan se. Jeg prøver at få fat på den her, men den er lidt svært at få fat på. Skriv en kommentarfelt, hvad er bedst for at ramme hvilken virksomhed er faktisk bedst at købe, faktisk. Fordi så bliver jeg altså lidt klogere på GTA, som sagt. Hvorfor? Jeg er præcis det her level af, og så har jeg ramt 1 million. Det her, jeg tjener en god penge, guys. Det var min autoshop. Den har jeg fanget rigtig mange gange. Ja. This is seriously fresh. Guy was in prison awaiting trial, but he jumped a freaking bus. And he stole a regular bus, and what's not to limit what happened to that, but if we're gonna get him, we need to get on now. Oh, hell yeah. Okay. 54.000, please, under 30 meter. Det er så meget igen. Men det stemmer 3 kilometer rejse. Jeg tror, jeg skal klare 2 eller 3 missioner af den her, for jeg kan ramme 3 millioner. For den. Oh my freaking
der er 2 kilometer nu. Guys. Og her går vi af 1 kilometer nu. Tilbage. Og så er der 4 kilometer hjemme. Det er så typisk. Kom nu. Jeg har få kilometer nu. Og når jeg når I når hertil, hvis I gerne vil se mere af mig at spille GTA eller nogle andre spil, bruger noget kamera af nogle videoerne, så sig til, hvis kan jeg godt lave det. Hvis du vil undersøge ham. Vi tager bilen med. Hans ven er henne. Men jeg tror, vi har fundet ham. Det var easy. Ja. Ja, så lad være med at skrue ham for hårdt, fordi så mister jeg penge. Yes, så har han gjort. Men nu synes det er dagen, men inden I gør det, så er der folk, der kommer og redder ham. Jamen, inden I gør det. Ja, jeg tænker nok.
Oh no! Min første dag. Hvad fuck er jeg henne? Jeg lander det mærkeligste steder. Nej, det. Hun får mig ikke den her. 3 kilometer hjem. Det er jo super. Hvis jeg snacks. Hele du. Hello. Hello, du. How? Sorry. Nu er det good to go. Og man er super med her. Med fejl. Er det 3 kilometer hjemme? Jeg tror, det var 4. Jeg får $54.000. Er lige rundt af 1 million. Jeg er lige svær rundt af 1 million af. To kilometer nu. Og det regner rejse. Og det sjoveste er, at de regner hjemme i Danmark. Jeg kommer ikke til at lave flere episoder i morgen, fordi jeg er ikke hjemme til klokken 3. Jeg er ude i København sammen med min skole. Så det her er den 3. episode i dag. Og så
Og hvis jeg stadig er frisk på at lave nummer 4 episode, når jeg kommer hjem, så laver jeg den. Og hvis jeg ikke er frisk til, når jeg kommer hjem fra København-tur, så bliver det først senere i aften. Guys, er det jeg kommer til at lave. Here we go. Min fejl. $13,500. Let's go. Gør vi her. 13,500. Klap lidt. Men det sjoveste er, at vi har råd til en hus. Nej. Ved du, hvad den her gør? Ja, det gør jeg.
Billede 3 bit, 1 af 9 gange 10 i 98 20 til 8 81 til 42 A3 A F7D minus 46 A18 C16 D 234 viser Maze Bank West, som er et Executive Office kontor i GTA Online. Det er den billigste direktørbygning i spillet til lige præcis $1 million. Her er, hvad den giver dig adgang til. CEO-status. Du kan registrere dig som CEO-direktør via Secure-menuen, hvilket låser op for helt nye måder at tjene penge på. Virksomheder. Fra computeren på kontoret kan du købe og styre special cargo på varelager, og vehicle cargo stjæle og sælge luksusbiler. Især vehicle cargo er god for solospillere. VIP-arbejde. Du kan starte missioner direkte fra din interaktionsmenu, som f.eks. Headhunter eller Sightseer i, som giver hurtige og nemme penge mellem dine andre opgaver. Gode faciliteter. Du får en personlig assistent, der kan skaffe dig gratis snacks, og du kan tilkøbe en kæmpe garage med plads til op til 60 biler, et soveværelse og et værksted. Kort sagt er det din genvej til at gå fra at være gaderøver til at være topchef i dit eget kriminelle imperium. Er den god? Er den både alle de virksomheder, jeg har lige nu? Et Executive Office kontor som Maze Bank West er rigtig fint, men om det er det bedste valg for dig lige nu, kommer an på, hvad du vil bruge det til. Her er fordele og ulemper ved at have det ved siden af din autoshop. Fordele. Det som kontoret er rigtig godt til. CEO-fordele. Du kan registrere dig som CEO i stedet for VIPMC-præsident. Det betyder, at du altid har adgang til at starte hurtige missioner som Headhunter eller Sightseer direkte fra din menu, som giver omkring 20.000-25.000 for få minutters arbejde. Vehicle cargo, import/export. Hvis du sparer op til et vehicle warehouse via kontorets computer, kan du begynde at stjæle og sælge luksusbiler. Det er en af de sjoveste og mest stabile måder for solospillere at tjene penge på. Gratis snacks. Du kan altid gå op til din assistent på kontoret og fylde dine lommer helt op med gratis snacks, så du kan få liv tilbage under missionen. Ulemper. Vi er på vej til casinoet. I hvert fald, vi er på vej ind i casinoet. Jeg ser, om jeg kan få lov til at spænde hjulet. Men først senere. Ja, jeg har vundet bilen. Nope. Jeg kan først spille omkring kl. 22-ish.
Men jeg tager videoen af nu. Tak for at se med. Husk at smide like, kommentar, i min næste video. Og vi ses herfra.